Det er tid til endnu et magisk øjeblik med Mickeys Klubhus fra Disney Junior. Da Andersine skal holde alle sine venners balloner, letter hun og Minnie med. De får brug for alle deres venners hjælp. Her kommer Minnie og Andersine. Wow! Find noget tungt, venner! Lad mig tænke mig op. Hvad er det? Hvad? Min håndvægt! Den er tung, ikke også? Den er perfekt! Så bare kast den på! Den virkede! Godt klaret, alle sammen! Her kommer vi! Fang os, Mickey! Hjælp mig med at nå højt op! Stræk dine hænder højt op i luften og ræk ud sammen med mig! Så stræk dem endnu højere op! Hjælp mig med at fange Minnie! Stræk hænderne allerhøjest op! Hurra! Vi har fanget Minnie! Tusind tak, Mickey! Tusind tak, alle sammen! juhu! Glem nu ikke mig! Du godeste! Andersine svæver hen mod Paris af julen! Kom så! Vi må redde Andersine! Hjælp os med at cykle alle sammen. Vi må cykle så hurtigt vi kan. Cykle, cykle, cykle. Cykle, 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 cykle. Tip top. Vi nåede frem til Paris og jule før Andersine. For at nå op i toppen skal vi fra nummer 10 og hele vejen op til nummer 20. Så tæl sammen med mig fra 10 til 20. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sådan! Vi klarede det! Vi nåede op i toppen af pariserhjulet. Flot talt alle sammen. Hjælp mig nu med at strække mig og fange Andersine. Her kommer jeg. Stræk dig højt op. Stræk dig højere. Og nu stræk dig allerhøjest op. Sådan, nu skal vi fange Andersine. Tip top, vi klarede det. Jeg vidste, I nok skulle forrede mig. I dog. Juppie, juhu. Vi fik reddet Andersine. Hip, hip, hurra. Tak, fordi I reddede mig alle sammen. Og I må undskylde, at jeg tog alle ballonerne selv. Det er meget bedre at dele sådan, da man sådan at svæve ud i det blå. Og jeg ved lige, hvad jeg vil gøre med de her balloner. Vær nu forsigtig, Andersine. Jeg vil dele dem med mine venner. Værsgo, Mickey. Minnie. Pluto. Anders. Fedt muligt. Og den her er til dig. Fordi vores venner arbejdede sammen, kunne de tage luften ud af den situation. Godt gået alle sammen. Bliv lige her for endnu et magisk øjeblik og se Mickeys Klubhus på Disney Junior.